Jeg synes, det er fedt, at man ikke er bundet til en bestemt linje, og ikke har mulighed for at lave noget som helst andet. Det fedeste ved at gå, det er jo fællesskab. Det fede ved Ærskov, det er, at jeg kunne få lov til at svømme på samme niveau som før, men samtidig også begynde på noget helt nyt som gymnastik, som jeg godt kunne tænke mig, men aldrig rigtig har prøvet før. Hej, jeg hedder Silje, og jeg er 17 år gammel. Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg er 17 år gammel. Hej, jeg hedder Jeppe, jeg er 17 år gammel. Hej, jeg hedder Tobias, og jeg er 16 år gammel. Da jeg skulle til at vælge efterskolen, da jeg fokuserede rigtig meget på, at jeg kunne få lov til at stadig svømme, og på ja, samme niveau og samme skala, som jeg gjorde før. Jeg udviklede mig i min crawl for eksempel. Det er en svømmestilart. Den er jeg blevet markant bedre til, og jeg er blevet også hurtigere. Først og fremmest tror jeg, det var fordi, de havde en svømmehal. Jeg vidste, at jeg godt ville fortsætte med at svømme, men så læste jeg også, at der er mulighed for en masse andet samtidig med, at du svømmer. Fordi jeg ledte efter en efterskole, hvor de havde egen svømmehal. Det er der ikke særlig mange efterskoler, der har. Det bedste, altså jeg synes, at der er mange aktiviteter, man kan lave, og man har et stort fællesskab, hvor man alle sammen bare er sammen, og man hjælper hinanden. Og man danner også virkelig mange nye venskaber, så man sådan, kan bare gå rundt til den ene gruppe og til den anden gruppe, og så lave forskellige ting. Det synes jeg er fedt. Her på AU har fordelene helt klart været, at jeg både har haft mulighed for at kunne dyrke min passion inden for svømning, men samtidig inden for kreativitet og dans og spring, som også er interesser, som jeg rigtig godt kan lide. Altså træning de er gode til. Hvis man vil lære noget, så lærer man også noget. Og jeg har gerne vil lære noget, så jeg har også lært noget. Det fedeste ved at gå, det er jo fællesskab og at vi er, altså, der er mange aktiviteter hele tiden og i weekenderne og om aftenen. Så man er sådan i et stort fællesskab, uanset om man er svømmer eller fodboldspiller.